af sig selv. Jeg tror, det er endnu bedre, hvis man bare læser det inde i hovedet, men det fungerer ikke på tv. Det er rigtig... ja, det er godt. Nu har vi jo talt lidt om din bror, og talt om, at han går op i musik, og selv spiller musik, og interesserer sig meget for dyr. Og derfor har han også et band, der hedder Mother Sparrow, som vel kan oversættes med... Mor Gråsbog, eller? Mor Gråsbog. Og Jannik, som din lillebror hedder, er her og vil spille et nummer sammen med sin ven Julian Holm. Og det nummer, I skal spille, det hedder United. Ja. Og I skal bare give jer tid. That we die now. If we do not change, the sky will soon turn red and the water will boil. Early this morning I could see a deer shaping the fog into the most beautiful, the most beautiful world. Come to the water and shiver this fall, and then we will connect, 'cause like you, I don't like the noise of the world that is cold, and I strongly suggest that we die now. Oh, we will be united in flight, and we'll hide in the clouds that soften. We'll float around the world. Oh, we will be united in flight, and we'll hide in the clouds that soften. We'll float around the world. Mother Sparrow fra Svendborg med din lillebror på den ene guitar og Julian Holm på den anden. Velkommen i den ældste time, Jannik. Tak.
Nu har du siddet og hørt din søster, som er forfatter, tale om en bog, hun har skrevet om dig. Ja. Har du læst bogen? Nej, det har jeg ikke. Du har ikke selv læst den endnu? Nej. Hvorfor ikke? Jeg har ikke haft muligheden. Nej. Hun har nævnt det på et tidspunkt, men jeg må indrømme, at jeg ikke tog det så seriøst. Nej. Nu, men vi læste jo nogle ting op. Ja. Hvad synes du om det? Det er lidt mærkeligt at vide, at hele Danmark ved, at jeg har prøvet at gøre selvmord. Men det er begyndt at gå op for mig, at det ikke er så pinligt igen at have haft det dårligt. At det ikke er pinligt? Ja, jeg har haft det dårligt. Altså. Ja. Så er det lidt lettere at leve med? Ja, det er meget fint. At det har været inde i fjernsynet? Ja, det må man sige. Ja. Det lød rigtig godt. Ja, Det tak. spillede rigtig godt. Ja. Bogen om dig, den lægger vi på den 11. times hjemmeside, for den er jo ikke udgivet endnu. Nej. Men det gør man jo tit med musik, at man ligesom lægger noget frit ud. Ja. Og indtil på søndag kan man læse hele teksten Ja. på dr.dk/11. Så kan du også Så læse kan jeg det. også læse det. Det glæder jeg mig til. Tusind tak, fordi at vi måtte få lov til at have begge to i studiet og høre dig spille og dig fortælle. Ja. Det er jo sådan i det her program, at det er gæsterne, som siger godnat. Ja. Og hvis du vil lægge ud, så vil jeg tage en lille mikrofon op, og så kan du tale i kamera 2, og så Yes. bytter vi lige plads, Okay. fordi så går jeg ud på sidelinjen. Jeg vil gerne sige tak for i aften. Det har været spændende og vidunderligt faktisk. Især at høre min lillebror spille. Og så vil jeg gerne sige godnat med en lille sang, som min bror vil spille. Eller vi vil gerne sige godnat. Det er en meget smuk sang. Solen er så rød, mor, og skoven bliver så sort. Nu er solen død, mor, og dagen gået bort. Reven går derude, mor, vi låser vores gang. Kom, sæt dig ved min side, mor, og syng en lille sang. Himlen er så stor, mor, med klare stjerner på. Hvem monstro der bor, mor, på stjernen i det blå? Tror du der er drenge, mor, der smiler ned til mig? Og tror du de har senge, mor, og sover ligesom mig? Hvorfor bliver det nat, mor, og kold og bitter vind? Hør den lille kat, mor, den miauvel ind. Murene og ternerne har intet sted at bo. Og hør, nu synger stjernerne, de synger mig til ro. Siger du, at folk, der sidder og ser tv, har et lorteliv? I det her tilfælde har de. Du taler ikke om DR2-serier. Jo, selvfølgelig. Nu startede vi med at tale om sådan helt almindelige Lego-mænd, men ham, der står her, det er Batman. Hvorfor er Batman med på dit hus i København? Men marmor er jo sådan meget... det er jo meget blødt altså, at røre ved. Det føles jo fuldstændig som hvis man rører ved hud eller noget, ikke? Perfekt. Super. Godt så. Det gik godt.